Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Goddag, og hvad hedder du? Jeg hedder Knud Mathisen. Hvilket parti kommer du fra? Jeg kommer fra Dansk Folkeparti. Hvad er jeres handicappolitik? Ja, det er jo et stort spørgsmål, Karin. Men vores handicappolitik, den er sådan, at vi mener, at uanset om man har et handicap eller man ikke har, så skal man både have de samme muligheder og de samme rettigheder som alle mulige andre mennesker. Hvad synes du om borger- og medborgerskab og frivillighed? Ja, medborgerskab og frivillighed, det er jo en fantastisk ting. Du ved jo sikkert, Karin, at vi har jo frivillige år, europæisk frivillige år, og er europæisk frivillig hovedstad her i år. Det er Aarhus. Så jeg håber på, at med den titel, at der kommer vi til at gøre rigtig meget mere ved selve frivillighed. Og vi skal have så mange mennesker til at være frivillige, enten inden for det ene eller andet rum. Altså, jeg kan jo bare lige nævne inden for hele sportens verden, jamen havde man ikke de frivillige der, jamen så var der jo heller ingen sport. Vi kan tage frivillige, som har en besøgsven. Vi har frivillige, der arbejder rundt på vores ældre plejehjem osv. Og dem skal vi selvfølgelig have mange flere af, hvis det er sådan, man vil. Fordi i min optik, der er det jo sådan, er man frivillig, så hjælper man andre mennesker. Men man får jo også en hel masse med derfra selv. Fordi man kommer ud blandt andre mennesker, og man møder nogle problemer, som man ikke gør hjemme i sin dagligstue. Og det er jo egentlig sundt for alle mennesker. Så man får en hel masse med hjem som frivillig. Og derfor kan jeg kun opfordre til, jamen, hvis du er sådan, man mener, at man kan gøre en indsats ved at hjælpe andre mennesker, så skal man skynde sig og melde sig som frivillig. Uanset hvad ens interesse den er, det er på et plejehjem, eller det er for handicappet, eller det er en sportsforening. Det er ligegyldigt, hvad der er. Man får også noget med derfra selv. Okay. Så har jeg sidste spørgsmål til dig. Hvad laver du i din fritid, når du er derhjemme, eller når du er, ja, ude blandt folk? Altså, hvad laver du, når du er fri? Karen, det tør jeg ikke at sige højt. Nå, okay. Men jeg vil godt prøve. Jamen, hvad laver jeg i min fri? Jeg kan sige det så meget, at jeg har sunget i noget her herrekort Arian, som nu her Arian-kort. Og der kan jeg fortælle dig, at nu her på fredag, der har vi 125 års jubilæum. Wow. Jeg har så ikke været med fra starten, okay. Men jeg har trods alt været der i 35 år. Og ja, der synger jeg hver tirsdag, og det er jo nok sådan noget, som jeg har som min første prioritet. Det er, at jeg skal passe min korsang, fordi det holder jeg mig i dag. Der møder jeg en masse mennesker, som har den samme interesse som mig. Vi har et fantastisk godt socialt samarbejde. Nu er vi lidt tilbage til med de frivillige. Det er jo også, at man som frivillig kan få et godt socialt arrangement sammen med nogle andre mennesker. Det har jeg jo i Arenkort, hvor vi mødes hver tirsdag. Vi synger. Vi er så heldige. Vi har vores egen hus nede på Renevej. Så når vi er færdige med at synge, så får vi en kop kaffe, og dem, der vil have en øl og en vand, kan få det. Og så har vi en dame, der kommer og smører smørbrød til os, eller en franskbrød med pålæg og så videre. Så vi har det rigtig, rigtig godt. Det er sådan min, hvad skal man sige, fritid. Hvis man kan tage hvis man færdes ind på røghuset og har meget at gøre med, så er det jo helt fantastisk at komme ud i sangkort, fordi jamen, så har man jo fri. Sådan, så føler jeg rigtig, jeg er fri. Det er nok det, jeg bruger allermest i min fritid. Så har jeg gået, og gør det vel også en lille smule stadigvæk, så har jeg gået en lille smule på jagt, jeg har fisket lidt. Jeg har også i min fritid for mange år siden lavet mad rundt omkring, fordi jeg er uddannet slagter og kok, så derfor har jeg beskæftiget mig. Det gør jeg så ikke mere. De sidste 4-6 år, hvor jeg går ind i politik, der har det ikke været tid til det, desværre. Nej, tak skal du have for det. Selv tak, Karin. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.